Lights are gonna find me shining like the sun, smiling, having fun, feeling like a number one. I was sick and tired of everything when I called you last night from Glasgow. All I do is eat and sleep and sing, wishing every show was the last show. So I imagine I was glad to hear you're coming. Suddenly I feel alright. Og det er TV3 Puls. Puls Ramsers og Peter. Så med computerteknologi, så kan du lægge ansigtsfarver, uniformfarver og udgørsfarver Ja, ind. men om den her serie, som hedder 2. verdenskrig farver. Men der er nogle ægte farvefilm, jeg har set nu. Og det er hende, der har givet navnet til Charlottenlund, for der lå et slot derude, og det er det slot, man ser der, som omringet i byen nu. Det er du selvfølgelig også malet. Hvad? Du står ikke på et trin. Det er også malet. Det hele er malet. Ja. Ja. Det ligner jo fuldstændig en kvinde, der står der. Ja. Så er der en helt rundt. Det er ikke noget, jeg går. Det er ikke mig. Nå, okay. Jeg skulle lige til at Ja. sådan noget lort. Nej, det ligner ikke mig. Ej, det er ikke sandt. Der er måske ikke flere. Nej, der er ikke flere. Nej. Den har jeg aldrig set overhovedet. Jeg har lavet en skydeskive også. Skideskyen. En skydeskive, den er også med. Altså, jeg forstår ikke rigtigt den her. Hvor meget er maleri, og hvor meget er ikke? Se, det der er selve gavlen. Og den er sgu lidt mærkelig i person. Jeg laver altid en eller anden form for rumfornemmelse. Og så tænker jeg, der kan godt blive sådan en gallerigang med et kæmpe vindue på enden. For Charlottenlund Slot ligger længere op af alléen, så har jeg zoomet ind, så om det ligger lige udenfor. Det vil sige, når man står her, så kan man faktisk se slottet. Ja. Det ligger længere op af alléen, ikke? Men det der, det hører ikke med. Nej. Det er ægte. Ja. Ja, reelt, om så Det er så hus, som ligger ved siden af, ikke? Ja. Det vil nemlig godt være malet. Altså her kan man ikke se, hvad... Nej. Se, det her ikke er Ja. Men må være malet hertil eller her. Her. Dertil, ja. Og så her, ikke? Ja. Ja, og også den der. Ja. Den her også hører med, ja. Det er fantastisk. Det er også med, ikke? Se, nu har jeg lavet guldskrifter og sådan noget her, så har jeg kunnet se, det var bøger. Fordi det første, du siger, jeg skal jo kritisere, ikke? Ja. Jamen, jeg tager det ikke som nogen kritik. Nej. Som fandt på ideen om, at skolelærerne, som jo underviste i den store teknik, at de skulle have en brandforsikring. Ved skolen af, så gik alle jo for lidt og så videre. Så han kom med ideen, og den der store bog, der står midt i det hele, skulle symbolisere ideen. Og den store opståede bog, som ligger som en paraply eller en opstået palme op over, er som ideen har foldet sig ud i dag, for det er et kæmpe firma. Det er Københavns største ejendomsbesidder og så videre. Så den symboliserer, hvad ideen blev til, ikke? Her har jeg så afbildet Lær Simonsen, som kom på færdig, man kan se Steinby der. Han har taget turen. Boy, drink all that magnolia wine. On her black satin sheets is where he started to freak. Gitchy, gitchy, ya, ya, da, da. Gitchy, gitchy, ya, ya, dear. Mocha chocolata, ya, ya. Bring a lady marmalade. Coucher avec moi ce soir. Voulez-vous coucher avec moi? Touch of her skin, feeling silky smooth. Color of coffee au lait. Made to
savage beast inside, run till he cried. Gitchy, gitchy, ya, ya, da, da. Gitchy, gitchy, ya, ya, feel. Mocha chocolata, ya, ya. Ring a lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi? Pæne komfur. Ja, må så se. Nu kommer vandet. Ja, okay. Vand. Slipping a grey flannel life, but when he turns up to sleep,